Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en video i samarbejde med Junkyard.dk. Så det vil altså sige, at den her video er sponsoreret og betalt af Junkyard.dk. Den her video det bliver egentlig bare en video, hvor jeg viser sådan mine must-haves her til sommer. Og sådan ting, jeg egentlig bare synes er mega fine, og som jeg glæder mig til sådan at bruge her til sommer og gå i osv. Jeg håber rigtig meget, at jeg finder en masse inspiration i den her video, og så vil jeg egentlig bare komme i gang. Men den allerførste must-have, jeg vil vise jer, det er de her sneakers fra Adidas, og det er deres superstar model, bare i helt hvid, clean, white, eller hvad man siger. Ja, men de kan købes inde på Junkyards hjemmeside. Jeg synes egentlig bare, at de her sko er sindssygt lækre, og jeg har bare cravet en hvid sko her til sommer, og de her sko, de bliver så meget mine nye yndlingssko her til sommer, og jeg glæder mig så meget til at få dem brugt en hel masse. Ja, jeg synes bare, de her er cool, også bare hvide sko, hvide sneakers til sommer, det er bare et must-have. Det synes jeg er virkelig et sindssygt stort must-have. Og næste ting, jeg vil vise jer, det er et stykke tøj, som jeg er blevet sindssygt glad for. Og det er den her skjorte her fra H&M. Og jeg synes, den er mega sød. Den er måske, ja, den er langærmet, så jeg ved ikke, hvor sommeragtig den er. Men alligevel, man kan godt have den på til dage, hvor der måske ikke er over 20 grader. Altså, måske lige for varmt til 20 grader. Men man kan jo godt sådan bruge den de dage, hvor der er rigtig gråt vejr eller sådan noget. Man ved sgu aldrig ved den danske sommer. Men jeg synes bare, at den her skjort er så mega fin. Altså det er sådan min yndlingstrøje lige nu, tror jeg. Og så har den nemlig de her frynser herude på, hvad hedder det, skuldrene. Og jeg synes bare, at det er mega nuttet. Men den er i hvert fald fra H&M, og det er sådan en af deres nyeste kollektioner. Og de havde den vist udsolgt på nettet, men så fandt jeg den i Københavns Lufthavn, og så var jeg bare sådan, yes, jeg skal have den. Og så også bare med blomster her til sommer, og ja, I love it. Og noget mega vigtigt, man også skal huske her til sommer, det er helt klart en solcreme. Og det her, det er helt klart min yndlings solcreme. Den er fra Hawaiian, tror jeg. Ja, men det er i hvert fald sådan mit yndlings solcreme mærke. Jeg køber det her mærke hver eneste år, når jeg skal på ferie, og det kommer jeg også til i år. Men den her solcreme, den er kun med SPF 8, hvilket ikke er særlig højt, så jeg vil helt klart anbefale, at man fik sig en højere, måske i hvert fald fra 20 op, det synes jeg. Men jeg køber helt klart en med en højere SPF her til sommer, og ja, det her det er seriøst bare min yndlingssolcreme. Den dufter så sindssygt godt, det er helt vildt. Det er sådan, ja, den er lidt dyr, men den er mega, mega, mega god. Og det næste, jeg har valgt at vise jer som en summer must have, det er en bikini. Og den, jeg har valgt, det er den her fra Calvin Klein. Og jeg synes bare, at den er mega fin, hvor det bare er sådan en triangle BH. Og så står der egentlig bare Calvin Klein hernede sådan på maven, lige under brystet. Og så hører der de her trusser med, hvor det er, at der står Calvin Klein bag på røven. Men jeg synes i hvert fald, at det her sæt, det er mega fint. Og jeg glæder mig helt meget til at bruge det, når jeg skal til Cypern til sommer. Og ah, det bliver lækkert. Jeg kan virkelig godt lide, at det her sæt bare er helt sort, fordi man kan altid bruge et sort sæt bikini. Jeg har altid to med på ferie, og det ene er som regel altid et eller andet spraglet, og det andet er som regel bare et sort. Og jeg synes bare, at sort det går til alt, og det er bare skide fedt. Jeg synes i hvert fald, at det her bikinisæt er mega fint, og det her kan også fås ind på junkyard.dk. Og det næste af valg, det er sindssygt random, men det er en skraber, og det er den her, som er fra Venus. Hedder det bare det? Venus. I think. Men det er i hvert fald en skraber, som jeg er sindssygt glad for. Jeg har haft den i flere år. Jeg tror, jeg har haft den siden 2013 eller sådan noget. Og det er seriøst min absolut yndlingsskraber. Den er så god. Selve skaftet, det bruger man selvfølgelig altid, men så udskifter man sådan hovedet og skraberen sådan. Jeg udskifter cirka sådan hver anden tredje måned, holder det her hoved cirka. Men jeg synes egentlig, det er så godt ved det her hoved, det er, at den har sådan en sæbe allerede indbygget, så man behøver ikke have shavercreme eller noget som helst på, når man bare bærer ben eller andre steder. Så den gør det bare super, super godt. Man skraber altså bare et must-have til sommer til at fjerne benene på hårene. Hårene på benene og under armene osv., bikinikanten osv. Men jeg er i hvert fald super, super glad for den her skraber, og jeg kan mega meget anbefale den. Jeg har selvfølgelig linket ned til den i beskrivelsesboksen, så jeg kan finde den, fordi den er lidt svær at finde den her. Men den hedder Venus Breeze, tror jeg. Skaff jer den. Den er så pissegod. Jeg vil ikke kun være den i hvert fald. Og det kommer nok ikke som nogen overraskelse, at jeg selvfølgelig har valgt et par solbriller. Og de her, de er fra Le Specs. Det er ikke et mærke, jeg har hørt om rigtigt før, men de er ret dyre, eller sådan mega dyre. De er sådan middeldyre. Ikke vildt dyr, men sådan, ja, middelprisklasse. Men ja, de er fra mærket Specs, og det her det er sådan lidt sådan nogle cat-eye, tror jeg, man vil sige det er. Men jeg synes i hvert fald, de er mega cool. I kan lige prøve at se dem på. Jeg er lige nærmest en idiot, en solbrille på kamera, men ja. Men
De ser egentlig bare sådan her ud, og jeg synes bare, at de er mega fede og cool her til sommer. Wow. Ja, jeg tager dem bare på ned igen. Jeg synes i hvert fald, de er sindssygt cool, de her solbriller. Jeg er sindssygt glad for dem. Jeg har i forvejen et par Ray-Ban, men jeg synes, de er sådan lidt skrøbelige sådan. Og jeg synes måske, jeg er sådan blevet lidt træt af dem. Så jeg er helt vildt glad for, at jeg har fået et par nye, og jeg... Ja. What? De er mega fede. Er de ikke fede? De er sindssygt fede, synes jeg. Men de kan også fås ind på junkyard.dk, og jeg er sindssygt glad for dem. De koster omkring 500 kroner. Så altså, i forhold til på Ray-Ban, så er det jo billigt, men det er jo ikke billigt i forhold til, hvis man går i H&M. Men jeg tror også, det er ret meget kvalitet, det her, så jeg synes, det er godt givet ud, og jeg synes i hvert fald, at de her er cool, de her solbriller. Og det næste, jeg vil vise jer, det er sådan en slags 2 i 1, og der er et par cowboy jeans med det her stofbælte, og de her jeans, de er egentlig bare fra Envy. Det er lang tid, siden jeg købte dem, men jeg synes, de er mega cool, og det er bare sådan et par jeans, og så har jeg foldet dem op i enden, fordi det ser mega cool ud til sommer, og man har lidt bare ben for neden og sådan noget. Og så har jeg egentlig valgt at tilsætte det her stofbælte her. Og jeg kan så ikke sige, hvor det er fra, fordi jeg købte i en butik i Roskilde, men jeg kan ikke huske, hvad butikken hedder, og de havde ikke flere, og jeg ved ikke, hvad mærket er på selve det her bælte. Så jeg kan ikke så godt hjælpe lige med det, men jeg skal se, om jeg kan finde nogen på nettet, og så lægge ned i beskrivelsesboksen til, hvor man kan finde et lignende. Men jeg synes i hvert fald, at det her stofbælte er mega fint, og det er sådan virkelig anderledes også her til sommer, i stedet for bare et sort, eller ja, et sort bælte, det er sådan sygt kedeligt. Og det her bælte, det er jo lyserødt, så det gør det jo bare mega fint sådan her til sommer, og jeg kan virkelig godt lide at tilsætte sådan lidt sådan lyserøde nuancer til ens outfit om sommeren, fordi jeg bare elsker lyserød. Og ja, jeg synes bare, at det her bælte gør det mega fint sådan til et par cowboybukser, så kan man selvfølgelig have en hvid t-shirt på hertil eller sådan noget. Jeg er i hvert fald super, super glad for at købe det her stofbælte. Jeg kan i hvert fald varmt anbefale, det ser mega fedt ud i hvert fald. Og det aller sidste, jeg vil vise jer, det er et par sandaler fra Birkenstock, og jeg synes, de her, de er mega fede. Jeg har i forvejen allerede 3 par af dem her, så ja. Men jeg er virkelig bare typen, der elsker Birkenstock. Jeg synes, de er så fede og dejlige at gå i, både indenfor og udenfor, og bare tæer, og I love it. Men de her, de er simpelthen i sådan en rusken-agtig. Men jeg synes i hvert fald bare, de her, de er mega fede her til sommer og sådan noget, og... Ja, den brune farve gør det bare sådan virkelig lækkert, når man får brune tæer og alt sådan noget. Så jeg glæder mig bare til at få dem brugt helt vildt meget, og de kører så mega fine til bare et cowboybukser eller et eller andet. Jeg er i hvert fald bare mega stor fan af de her sandaler, jeg synes de er så fede. Min kæreste og familie, de synes fandme de er grimme, men jeg synes de er her cool, og jeg er sådan virkelig, virkelig glad for dem. Jeg kommer til at bruge dem her stort set hver dag, tror jeg nærmest. Men de her Birkenstock, de kan også købes ind på junkyard.dk, og jeg vil helt klart anbefale jer at anskaffe jer et par, fordi de er bare mega lækre at gå i, og så ser det også bare mega fedt ud. Men det her, det var egentlig bare alle mine sommermustaf. Jeg har selvfølgelig nok også nogle andre sommermustaf, men det her var sådan lige det, jeg kunne pege ud lige nu, og jeg synes bare, at de her cool, de her ting, og jeg glæder mig så meget til at få brugt hver en ting. Og jeg håber rigtig meget, at I fandt noget inspiration i den her video. Husk selvfølgelig, at alle tingene har jeg sådan linket ned i beskrivelsesboksen, og alle, hvad hedder det, priser og sådan noget på Junkyards ting, de er også ned i beskrivelsesboksen. Men jeg håber i hvert fald, at I vil tjekke tingene ud. Og så håber jeg rigtig meget, at I kunne lide den her video, og så ses vi bare i næste video. Hej!